Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til en ny video, eller faktisk en helt ny serie her på min kanal. I undrer jeg sikkert nok over, hvad i alverden det her det er for noget. Jeg har snakket lidt om det på Twitter, jeg har snakket lidt om det på min Facebook-side. Og hvis I ikke følger mig derinde, så gå da lige derind og tjek mig ud, fordi der skriver jeg altså nogle her ting. Så det er død smart. Men hvis I alligevel har set det, så ved I måske, hvad det er. Eller måske kan I ikke gætte det. Der var en, der gættede på Farming Simulator. Der var nogen, der var helt blanke. Men ja, det er altså en single let's play i Minecraft. Og det er ikke en helt normal single let's play. Det ved jeg godt. I kan måske se det i baggrunden. I kunne måske se det på Twitter, hvis I alligevel lige har været derinde. Lige at tjekke, imens jeg har stået og snakket lige nu. Så hvis I lige var skyndet jer derind, imens så har I måske set det. Det er ikke helt normal Minecraft. Det er ikke en helt normal verden. Og det er faktisk også meningen. Det her, det er et 8000 gange 8000 map, som skal ligne lidt Minecraft. Altså det skal ligne lidt naturlige omgivelser, hedder det. Så det er custom made det hele. I kan se træerne, de er custom made. Og ja, det hele det er bare custom made. Så det er virkelig virkelig nice. Og der er en masse sådan ting, man kan udforske herinde. Det er helt vanilla. Men det er et andet map, så det er ikke normal Minecraft. Så hvis I stadig er lidt forvirret over, hvad det her det er for en map, så kan I gå ind på det link, som der ligger ned i beskrivelsen. Der er et link til traileren til det her map her, som I kan gå ind og tjekke ud. Der vil være et link til den, og så kan I se den. Det er en helt vildt nice trailer, og alle de shots, der er, altså det er sådan en cinematic noget, sådan, så man kan se en masse af omgivelserne med shaders. Det ser virkelig cool ud, så jeg glæder mig virkelig til at udforske det hele sammen med jer. Og det bliver rigtig nice. Vi kører en normal overlevelsesstrategi, ligesom i normal single player. Så det den her single LP, den kommer til at handle om. Så ja, en lille hurtig ting, jeg gerne vil snakke om. Øj, nu bliver det nat, det var ikke så godt planlagt egentlig. Jeg tænker lige hurtigt, vi skal ind på midten. Fordi jeg ved, der er nemlig et map til den her. Altså man kan se et kort over det hele. Og inde på midten af den her, vi er nemlig inde på en ø lige nu. I kan se vand hele vejen rundt om. Vi er inde på en kæmpe ø, og inde i midten, der skulle meget gerne være farm. Så vi skal ind og have noget af det, tænker jeg. For at vi ligesom lige kan få noget mad. Vi kunne dog også grave os ned. Vi skal nok lige have noget træ først så. Men jeg vil gerne lige hurtigt snakke om nogle ting. Og det er, at I nok har undret jer over, hvorfor jeg ikke har startet noget før eller sådan noget. Og altså hvorfor jeg ikke har startet på det her single LP noget før, og hvorfor jeg ikke har lavet noget survival før. Fordi jeg har egentlig rigtig gerne vil spille det. Jeg tror det var det, jeg skruer ned for blocks. Sådan der. Jeg har egentlig rigtig gerne vil spille det her survival Minecraft. Problemet har bare været, at jeg ikke har vidst, hvordan jeg skulle gøre. Fordi at hvis jeg startede på en SMP server, så vil jeg gerne have, at det skulle være den rigtige SMP server. Fordi at jeg vil ikke starte på en, og så skulle den lukke en måned efter. Jeg vil ikke starte på en, hvor at jeg ligesom var den eneste mulighed for, at den her server, den rent faktisk fungerede. Eller jeg vil ikke være en af de der hovedpersoner på serveren, hvis man kan kalde mig det. Jeg havde egentlig bare lyst til at være på en server for at være en af bipersonerne, for at være en helt normal spiller, og at folk ikke skulle sådan se mig som en kæmpe YouTuber, fordi at... Ja, der er, nu, jeg kan lige så godt være ærlig, der er rigtig, rigtig mange, der har spurgt mig, om jeg vil join deres SMP-server. Og det er ikke sådan nogen, der har været på YouTube i særlig lang tid. Så nogen, som har været på YouTube i et par måneder eller sådan noget, der lige har startet en SMP-server, og tænkt, hey, vi kan få ham herind. Det vil være rigtig nice. Så det var jeg ikke så interesseret i. Jeg vil gerne have en SMP-server, der også kunne hjælpe mig. Og der er også altså sådan nogen, der kunne være mine venner og sådan noget inde på den server, og hvor vi egentlig kunne have det rigtig, rigtig sjovt. Ikke fordi vi ikke ville kunne have det sjovt inde på en server med alle jeres seere eller sådan noget. Slet ikke derfor, men jeg mener sådan folk, der rent faktisk har lidt erfaring med YouTube. Folk, der har været på det i flere år, ligesom mig. Og ja, sådan en server vil jeg gerne ind på. Så ja, jeg har ventet efter Cassiopeias lukning, der har jeg ventet i ret lang tid. I håb om, at jeg måske kunne finde sådan en. Og være inde på den, og finde nogen, og spille Minecraft med. Der er nogle creepers dernede, og vi har ikke mere mad. Vi er faktisk, vi kan ikke sprinte mere.
se herop, der har vi farmen. Men ja, jeg har ventet i lang tid efter sådan en server, og jeg har aldrig jeg kunne ikke rigtig finde nogen, som der var en mulighed for mig. Nu vil jeg ikke dø. Jeg vil ikke have min first death. Jeg vil gerne lige hurtigt overleve, faktisk. Det kunne være rigtig dejligt. Men der er fandme mange mobs. Øj, der er en sti herover. I altså, kan vi ikke lige hurtigt nugget for at bare spise noget råt kød? Dø lige med dig. Ja, ja, tak. Godt så. Så ja, jeg har ventet i et par måneder efter Cassiopeias lukning, og der er ikke rigtig sket noget. Jeg har ikke rigtig fået nogen muligheder eller noget til at join noget. Så jeg vælger simpelthen at starte en single let's play op i håb om, at jeg synes, det er sjovt. Fordi at jeg vil rigtig gerne spille Survival Minecraft, og jeg har savnet Survival Minecraft lige siden Cassiopeia er lukket. Så derfor, så starter vi nu på single LP. Kan vi ikke lige få lavet crafting table og få lavet noget brød? Jeg vil ikke dø. Okay, crafting table. Okay, let's go. Og der er fandme meget farm her. Yikes. Okay. Vi gemmer os lige hurtigt på stien her. Okay. Der. Crafting table. Og så noget brød her. Lækkert. Jeg vil gerne have lavet et svær. Kan vi lige hurtigt få nakket dem her? Sådan der. Vi skal lige hurtigt have den her med. Okay, så det er simpelthen grunden til, at jeg har ventet så lang tid, og det er simpelthen grunden til, at jeg ikke har startet. Det er fordi, at jeg vil ikke sådan ødelægge nogen muligheder for, at jeg kan komme ind på noget andet. Men nu, jeg har savnet Survival Minecraft, så jeg har valgt at starte en single LP op, og jeg synes, at Minecraft, det er egentlig lidt kedeligt, når man tænker over det. Hvis der ikke er sådan et twist som det her, og... Jamen det er ikke fordi, at Minecraft det er som sådan kedeligt, fordi jeg elsker Minecraft. Problemet er bare, at når man starter en ny verden, så er det bare det samme, som jeg har oplevet 100 gange før. Altså det der med, at man skal gå efter det samme, og alle omgivelserne er det samme. Der er ikke noget, som der er nyt. Der er ikke noget, man ikke har oplevet før. Der er ikke noget, man ikke har fundet før. Altså omgivelserne, det er bare det samme. Så derfor... har jeg lavet, eller ikke lavet, jeg har downloadet det her map her, og så startet ind i det. Og jeg ved ikke, hvis I også kunne tænke jer at spille det, så vil der være et download link ned i beskrivelsen. Samt traileren til den her launch af det her map her. Det er et lidt gammelt map faktisk. Kan jeg lige spise nogle guldrødder? Det er også dejligt. Det er et lidt gammelt map, der står inde på Minecraft forum postet, eller deres opslag, dem der har lavet det, at det skal spilles i 1.7, kommer et eller andet, og så nedad. Men jeg spiller det i 1.8, og det virker altså fint, så det er ikke fordi det er det største problem. Jeg vil gerne lige have et sted at søge ly for natten, men når det bliver dag snart, vi kan også måske finde nogle får, det kunne også være nice. Men nu skal vi altså lige udforske. Jeg ved ikke, hvor meget I nåede at se af alt det her, der var her. Men der er altså en kæmpe farm her. Skal vi lige prøve at gå op og kigge til det? Kæmpe farme her. Kan I se? Masser af farme. Så det er jo nice. Yes. Men jeg kan se, at der er nogle træer herover, så jeg tænker bare, at vi skal løbe herover af. Og så skal vi lige passe på ikke at dø. Sådan der. Øj, creeper. Nej, oj. Ej, rip. Okay. Oj, vi spawner her. Hvor er vi? Oj. Jeg kan jo ikke finde frem til noget herfra. Okay, nord, syd, øst, vest. Nord, syd, nord. Okay. Det vil sige... Okay, render distance skal lidt op. Kan jeg kende noget af alt det her? Okay, nord det er den her vej, ikke? Jo, så jeg skal den her vej. Så skal jeg til højre her. Jeg kan lige hurtigt tage nogle guldrødder på vejen egentlig. Smukt. Så vi har i hvert fald masser af mad. Det er dejligt. Det er også en af de ting, som jeg hader ved at starte op i Minecraft. Det er, at man aldrig kan finde mad. Så det er dejligt at have masser af guldrødder og masser af weed til at starte ud på. Hvis I har nogle spørgsmål omkring, hvad jeg kommer til at lave med prison og så videre, så er det egentlig ret simpelt, og det er, at jeg fortsætter prison, regner jeg med. Det er i hvert fald ikke noget, der stopper. Så der kommer til at køre de her to serier,
Og så kommer jeg nok til at lave nogle vlogs også, som jeg altid har gjort. Hvilken vej løber jeg? Nord. Ej, det er ikke nord, jeg skal have det. Uha, det er ikke godt det her. Det er slet ikke godt. Jeg tror lige hurtigt, at vi finder mine ting, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Yes, det er planen. Okay, jeg har fundet hullet her. Og mine ting er stadig, og der er masser af zombier efter mig, så vi skal lige hurtigt have sværet, og så... Tja, nakker vi dem der bare. Det er altså heller ikke så godt, når vi starter lige midt om natten. Det var ikke nice. Så, vi må lige være MLG her. Ja. Hvad siger jeg til mine ninja pro-skills? Okay, jeg skal lige hurtigt have resten af ting der, så tror jeg bare, vi løber videre. Nu bliver det også dag. Endelig. Det var da også på tide. Nå. Okay. Første del af mappet sprunget i luften. Lad os hurtigt løbe videre. Det kan da ikke gå hurtigt nok. Okay, der er en masse træer her. Øj, der er en sti. Skal vi prøve at følge den? Prøv lige at følge stien. Okay, der er en village herovre. Der skulle være en del af de her villages rundt omkring i det her map her. Så lad os lige prøve at se, om der er noget herinde egentlig. Det kunne da være ret spændende, hvis der lige var det. Men ja, første død, confirmed. Det er jo dejligt. Det er altid godt lige at dø en enkelt gang, inden man starter ud. Fordi så får man lige koldt vand i blodet, og så er man klar. Så er man simpelthen ready til at gå på udflugt. Og ud og opdage nye ting. Øj, der er der gode ting herinde. Lad os lige tage de her ting her på. Okay, vi har sko. Lækker, så kan vi nemlig ikke dø, fordi sko, det hjælper rigtig, rigtig meget. Øj, er der villagers? Øj, der er villagers. Det havde jeg faktisk ikke troet, der var. Lækkert. Så kan vi faktisk lave iron farm. Men det kunne vi alligevel. Skal jeg lige hurtigt? Jeg har øksen. Lækkert. Så lad os lige tage de her bøger her, for dem kan vi godt få brug for på et tidspunkt. Og så tror jeg, at vi lige hurtigt bliver i den her by her, og lige skaffer nogle ting, inden vi derfor videre. Så tænker jeg lige hurtigt, at jeg vil vise jer en ting, inden vi går videre langt ind i den her video her, og langt ind i serien. Jeg vil nemlig gerne vise jer mappet over det hele, sådan så I lige også har en idé over, hvad det er, vi kan opleve, og hvad der er herude. Ud i den her store verden. Så jeg tænker lige, at vi viser det her billede her, og så vender vi tilbage om 5 sekunder. Så her kommer billedet. Jeg synes, det er virkelig cool. Jeg håber også, at I synes, det er nice. Jeg er helt målløs. Det er sindssygt, at der er nogen, der kan bygge det her map her. Og det er 8000 gange 8000. Jeg er helt målløs. Det er for sindssygt. Så ja, jeg glæder mig virkelig til at starte min singleplayer op i det her. Og jeg håber, at I er med mig. Jeg håber, at I støtter mig. Og jeg håber også, at I er glade for den. Lige så glad som jeg er. Men jeg tænker lige hurtigt, at vi starter med at skaffe en masse ressourcer. Jeg er ikke en af de typer, som hvad kan man sige? Jeg er ikke en af de typer, som bare klarer hele spillet i første episode. Det er ikke lige min stil. Samtidig er jeg heller ikke lige typen, der er virkelig langsom til det. Så jeg kan godt lide at klippe mine videoer. Og jeg kan godt lide at klippe det kedelige væk, hvor man skaffer træ og you know, skaffer lidt sten og lidt iron og så videre, lidt kul. Så jeg tænker lige hurtigt, vi kommer tilbage lige om lidt, og så ser vi, hvordan det går os. Yes, vi ses lige om lidt. Jeg har nu claimet det her hus her. Det er mit. I kan godt holde jer væk. Jeg ejer det nu. Og så har jeg sat nogle furnaces op. Jeg har sat mit crafting table op. Og så har jeg lavet en skovl, så jeg kunne grave mig en lille mine her. Og jeg har allerede fundet kul, så det er rigtig, rigtig dejligt. Nu skal vi bare ned og finde iron. Mere kul. Jeg tror, vi skal op og lave nogle fakler, fordi der er ret mørkt hernede. Det er ikke så dejligt at arbejde i. Så vi smutter lige hurtigt op og laver nogle fakler. Så kan vi få lys. Og så skal vi snart ned til stenet, fordi det kommer lidt senere i det her map her, som I kan se her. Vi er faktisk ret langt nede, og der er stadig jord, men der kommer altså sten hernede. Så det er jo rigtig godt, at vi også skal få minet. Hvilket lag er vi på? Vi er på lag 123, holy shit. Well, det kan man vel ikke rigtig lige regne med inde i det her tingeling. Men der findes stadigvæk diamonds nede på lag 13, tror jeg. Er det ikke lag 13? Det plejer jeg at være på. 16 og nedad kan det nok være. Men
Der er stadig diamonds og guld på lag 30 og bla bla bla. Alt det der. Jeg ved ikke om I kender til det, men men for folk der har spillet Minecraft i 5 år nu, så burde man vide det. Så burde man vide sådan nogle ting. Men jeg tror bare vi miner videre, og så håber vi på at finde nogle godter. Yay! Vi fandt mere kul. Woohoo, jeg elsker kul. Se, allerede nu i første episode, så bliver man træt af kul. Sådan er det bare. Øj. Nå, vi må vel bare, vi må bare tage det med på vejen. Det er vejen frem. Yay. Dammit. Åh, mand, jeg troede jeg havde en mere. Jeg har to svær, men en pickaxe. Og der er så langt derop. Nå, men vi har ikke fået noget andet end kul. Så det er ikke så godt. Men vi må vel bare mine videre. Vi skal lige have noget iron. Det bliver vi altså lige nødt til at have, sådan så vi kan få noget armor, og vi kan komme ordentligt i gang. Så det må vi lige hurtigt have fundet. Uha, nu er det nat igen, og jeg kan høre en zombie. Går de herover? Skal vi lige prøve at se, om vi kan få den nakket? Hallo? Øj, de går her. De farer rundt i byen. Uha, det er farligt. Vi må bare ned og mine. Det er det eneste rigtige at gøre. Prøv at se her, der er sådan en fin sø her. Nej. Den kan vi da nok få glæde af, hva'? Og så alle de marker. Ej, hvor er det rart. Ej, hvor er det rart. Nå, ned og mine. Det er det eneste, vi kan gøre. Mere kul. Hov. Mere kul. Det kunne jo også være, at vi var heldige at støde på en cave snart. Det ville da være rart. Selve cavesene, de er faktisk også lavet om inde i det her map. Det er helt vildt nice. De er kæmpe store, og det ligner bare sådan nogle rigtige grotter. Det er sindssygt. Det er helt vildt. Way. Men nu må vi da snart have nok kul. Går jeg da ud fra. Jeg gider snart ikke at mine mere. Det skal længere ned. Længere ned. Okay, jeg stod bare stille og roligt og minede noget gravel. Og lige pludselig faldt det bare ned fra loftet. Og jeg var bange for at jeg selv faldt ned. Og så swoosh, kæmpe mine. Okay, hvad gør vi? What to do? Jeg kan lige lave den der gode. Ja, det er lidt farligt. Jeg skal lige mine det her. Så falder det bare alt sammen ned. Åh, prøv lige at se alt det der. Ej, hvor ser det nice ud. Den der, den er ikke opdateret. Tør jeg ikke. Åh, prøv at se, vi var faktisk tæt på også at falde ned. Shit. Okay. Øj, der er skelet dernede. Åh, nej. Okay, vi hopper ned og står på det her. Lamp. Så prøver vi lige hurtigt ned. Prøv lige at se det her. Kæmpe miner. Der er bare. Nøj. Ej, hvor er det sindssygt. Jeg skal lige hurtigt have nakket det der skelet der, tror jeg. Okay. I got you now, master shooter man thing. Se, der er også iron her. Vi fandt faktisk iron. Det er dejligt. Øj. Det var godt, vi lige hurtigt gik i F5. Sådan der. Der skal lidt mere. Super. Vi kører med klatten her. What, der er mange mobs. Må man ikke lige hurtigt kan tage noget iron. Uden at blive nakket fuldstændig. Halløj. Okay, sådan der. Halløj. Oh nej. Oh nej. Okay. Vi fik en iron. Det er da også godt. Hvis man gerne vil lave en skovl. Hvilket vi ikke er så interesseret i faktisk. Hvis jeg skal være helt ærlig. Ikke lige nu. Desværre. Mojang. Jeg vil ikke have en skovl. Sådan. Så kan vi lave noget vildt. Nu kan vi lave en helt pickaxe. What? Hvor er der bare meget. Ej, det er spredt ud over det hele. Hui. Vi må lige passe lidt på. Vi skal jo helst ikke lave det samme trick, hvor vi flyver helt op i luften, ligesom før. Men jeg vil gerne lige hurtigt have lyst det hele op, det her. Jeg tror bare ikke, vi har nok fakler til den hele. Okay, mere iron. Lad os se, om der er noget andet end bare det her. Om man rent faktisk kan løbe ind og sidde. Okay, der er fandme meget. Nøj, er det bare minerne det her? Holy moly. Okay.
Halløj med dig, lille edderkop. Hvad er det her? Er der noget inde i det? Jeg tror bare, det er jord. Ja, det er bare jord. Okay, der er iron her. Der er masser af iron. Masser af iron, det er jo dejligt. Hui. Sådan. Hvor meget har vi egentlig? Vi har fået 7. Åh, oh god, det tager lang tid. Men det er sgu da noget af en mine, vi har fundet os. Holy moly. Oj. Okay. Jeg ved ikke, vi burde nok lyse lidt mere op. Burde vi ikke? Så der ikke spawner ting og sager over det hele. Det er jo ikke rart. Sådan der. Det er egentlig ikke så meget, vi har lyst op. Oj, hørte I den lyd? Den lød ikke rart. Vi har faktisk fået en bue. Ha, så kan vi skyde folk ned. Yay. Yay. Nå. Jeg tror, at vi lige klipper. Og så får jeg lige skaffet en masse af alt det her. Ej, wow. Wow. Vent lidt. Never mind. Vi skal... Jeg skal lige have udforsket det her. Hvor var det iron? Jeg synes, jeg så noget iron lige her. Det var måske under mig. Var det? Ja, det var der. Okay, okay. Okay. Ui. Nå, nej, vi har ikke nogen skål mere. Okay, jeg tager lige hurtigt den der. Jeg kunne også bare hoppe ned egentlig. Det er ikke fordi, der er så skide langt ned. Nå. Så langt, så godt. Åh, nej. Ui. Farlige sager. Det er rigtig farligt. Øj, der var 3 i en. Lækkert. Lækkert, lækkert, lækkert. Kan man komme længere ned her? Det kan man vel egentlig godt. Det er lige før, vi ikke kan komme op igen. Øj, der er meget iron. Lad os tage det. Men, okay. Jeg tror, vi udforsker lidt mere. Så må vi lige vende tilbage lige om lidt. Det er det, vi gør. Okay, nu har vi altså også næsten fået en stack iron. 56. Så jeg tror, vi kravler op. Uden at blive skudt ned. Og så må vi lige hurtigt op til basen. Til den her vej. Yes, det er det, vi gør. Godt så. Så jeg tror, vi lige kukker det her. Så vi smider det her ind. Bum. Og så, så tror jeg, at vi siger tak, fordi at I så med på første episode af min single player Let's Play Minecraft Tingling. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder den. Det kan I se på titlen. Men tusind tak, fordi at I har givet med. Jeg håber, at I har nydt første episode. Jeg håber, at I vil se med resten af serien. Jeg håber, at I kan lide den. Hvis I kan, så smid da et like. Lad os se noget hype på den her nye serie. Jeg er i hvert fald super spændt på at se, hvad I siger til den. Jeg håber, at I kan lide det her lille twist. Så, eller det her store twist, som jeg har addet til den. Med at det er et helt andet map, og det ikke er normal Minecraft genereret terræn, men at det er noget custom made, og det ser sindssygt ud. Jeg håber, at I nyder den her serie, og jeg håber, at I vil se med i resten af episoderne til jeres dages ende. for det skal I. Det tvinger jeg ligesom til. Nu hvor at, ja. Ej, I bestemmer selv. Men jeg håber selvfølgelig på, at I kan lide min nye serie, og at I vil støtte mig i den. Vi ses i min næste video. Hej hej.